Men det tilbud jeg fik den anden dag. Ja. Jeg har ikke hørt det her, så jeg glæder mig også. Jeg ved ikke. Jeg tror faktisk, det kom fra Twitch selv. Og det er åbenbart, fordi de har startet i samarbejde med en svensk tv-kanal op. Har de, jeg tror i samarbejde med Twitch, lavet en profil. Og jeg tænker, de havde sådan 6.000 live-seere eller sådan noget. Oh no. De har startet en 24/7-kanal med sådan spionkamera eller sådan noget. Sådan nogle infrarøde kamera. Ja. Der bare kører hele tiden. Og så skifter den lige vinkel og sådan noget. Ude af svenske skove for at kigge på elge. What? Og så havde jeg fået et tilbud om, vil du lave en co-op stream, hvor du sidder og ser på muligvis, hvis du er heldig, at se en el i de svenske skove. Jeg kigger på den sådan. Men prøv at vente, så jeg skal se en anden stream, bare for at sidde og kigge på et kamera, der står helt stille, ude i en skov, hvor der ikke, jeg var derinde i 2 minutter, der skete ikke en fløjtende fis. Der var ikke noget, der var ikke blade, der bevægede sig. Ja, der var ikke et eller andet dyr, der lige gik forbi. Der var ingenting. Jeg er så confused. Jeg er fuldstændig confused. Så går det op med, de var sådan lidt, vi vil gerne have dig til at se på den her kanal, der streamer hele tiden 24/7, ja, hvor du bruger din aften på at sidde og se den her stream, hvor hvis du er heldig, så kommer der en el forbi. Altså specificerede de det i mailen eller hvad? Ja. Oh my fucking god. Det er jo genialt. Også fordi det var jo ikke fra et eller andet scamfirma. Det var sådan fra Twitch selv. Twitch selv? Nej. Jeg synes, det var sindssygt sjovt. Det er sygt. Ja. Hvad? Okay. Jeg forstår bare ikke. Jeg ved ikke engang, hvor jeg skal starte. Jeg har så mange spørgsmål. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal spørge om. Jeg tror, mine spørgsmål er, what the fuck? Havde du sagt ja til det tilbud? Den rigtige pris, ja. Jeg kan så faktisk sige, jeg blev ikke tilbudt penge for det. Nice. Det var legit bare, det var et spontant tilbud, fordi at det kunne brande mig ud på en eller anden måde. Jeg må indrømme, jeg forstod den heller ikke helt. Okay, så du skulle se en kanal, hvor du muligvis kunne se en el. Ja. Og som betaling for det. Og de havde en el-counter, så jeg nede i hjørnet. En el-counter. En el-counter. Så hver gang der var en el, der kiggede forbi, så havde de lavet en counter. Oh my fucking god, det er det mest svenske, jeg nogensinde har hørt. Ja, enig. Den var på 3 på det tidspunkt, tror jeg. Det jeg ved altså ikke lige, hvor mange altså, jeg er nødt til at kigge. Altså, det må jeg så indrømme. Den kører jo sikkert stadig, ja. Ja, præcis. Jeg forstår, altså, så betaler du vel for det. Det vil være, at du vil få noget exposure, men du, hvordan guess. Vil du få den exposure? Når du, jeg må indrømme, jeg har så mange spørgsmål. Jeg ved ikke, om jeg har været tæt på at besvare nogle af de spørgsmål. Nej, jeg ved ikke engang. Jeg leder stadig efter mailen, fordi jeg er sjov nok. Jeg var sorry Twitch, men jeg svarede altså ikke. Men jeg synes, det var meget sjovt. Det er nok det vildeste. Og jeg synes, det var imponerende at tænke på, at der er nok nogen, der har sagt ja til det her tilbud. Ja, også det. True. Det har... nej, det tør jeg sgu ikke sige, så bliver jeg sikkert... Nej. Jeg har bare en Instagrammer, der tager imod rigtig mange spons-tilbud. Er det Kasper Fisker? Jeg vil lige... Nej. Okay. Ja, nej. Det er en pige. Okay. Jeg vil lige være kort hende ud. Okay, spændende. Vi lader være. Det kan være, vi venter til et andet podcast med at lave chats mod andre. Ja. Men, vi siger ikke noget her. Jeg har den her. Ui. Den hedder The Great Moose Migration. Oh my fucking god. Fra den 18. april til den 9. maj, 24/7. Men fra 8 til 9, så er der daglig recap. Jeg ved ikke, recap er hvad. Fra 8 til 9, så er der daglig recap. Og fra 9 til 10, så er der Q&A med en el-ekspert. Med en el-ekspert? Oh my god. Er det en eller anden april snart? Eller sådan noget? Lige for eksempel, er det en april snart? Det er det sygeste, det der nogensinde. Hvad laver de sin recap der? Nå, i dag fandt vi en el. That's pretty much it. Hvad så med den dag, man ikke finder en el? I dag fandt vi ikke nogen el. Ja, også bare, de skriver også, at i titlen, der skal du inkludere The Great Moose Migration. Ja. Hvor er det der? Altså, og det er jo sikkert med rigtig god intention. Det er så åndssvagt, jeg faktisk synes, det er fucking genialt. Jeg synes, altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Men altså, hvis I vil ind og tjekke The Great Moose Migration ud, ja. Go for it. Vi har faktisk basically taget imod et sponsorat. Vi har faktisk givet dem rigtig god exposure nu. Ja, I skylder også penge. Ja.
Men jeg vil indrømme, det er et af de sjoveste tilbud, jeg nogensinde har fået. Det er det mest random altså, jeg, nogensinde. Altså, det er ikke en eller anden russer, eller nigerianer, eller et eller andet hallo-kaka, eller sådan noget. Det er bare sådan, det var tiden. Hello Jacob. Ja, præcis. Fra en mand, der har skrevet til mig flere gange igennem Twitch og så videre. Det er fandme sjovt. Så bare sådan, okay, nu sker der noget vildt. Så læser jeg den sådan lidt. Det var også derfor. Jeg sad med åben gift over, hvad fanden det var, jeg lige havde læst. Ja. Det var fandme sjovt. Det kan jeg godt forstå. Fordi da du sagde, at du havde noget sjovt at fortælle, så tænkte jeg nemlig også, ja, som du selv siger, der kommer en eller anden Chinese. Hello, man. Ej, jeg skal passe på, at jeg ikke siger noget racist nu. Men altså, eller sådan. Du snakker overhovedet ikke Chinese. Nej, det er, jeg tror ikke, jeg kunne ikke komme selv til det. Så det kunne være en Chinese, der prøvede at lyde europæisk. Hello, man. Ah, I don't know. Men i hvert fald, ja, altså sådan noget der, fordi dem får man virkelig mange af. Ja, ja, ja. Sådan, og de kan ikke stave til dit navn, og de siger, hello, I saw your channel, it was nice, I like your videos. Og det er sådan, jeg har ikke uploadet i 5 måneder. Men mange tak alligevel, Ching Chong fra Kina. Det var så true. Så ja, det var en god historie, ja. Og jeg spørger et tilbud, jeg aldrig nogensinde glemmer, men kommer altså ikke til at sige ja. Nej, det kan jeg ikke forstå, men jeg er fan. Ja, same, ja. Same, jeg er også stor fan.